tilbage, og ja, jeg har lige været nede igen. Og nej, jeg døde ikke, men jeg har lige fået lavet det her, for at se om det hjælper prisen. Det siger folk, det gør. Ja, og så har jeg faldt lige ned igen. Der er 11 zombier. Det er i dag, jeg har været over at sove. Jeg glemte mine ting igen. Okay. Det har jeg sgu ikke engang lagt mærke til, at der var en øl der. Nå, nu er jeg godt skibet. Taget her faktisk altså ikke noget. Men det har jeg så med lige om lidt. Jeg ved ikke, om det kommer til så meget dumt ud som der. Der er ikke noget fremmed. Og nej, det er det ikke mit hus, det er mit værkstedshus. Værkstedshus. Yep. Og bare min lille sted. Ja, måske ser det lidt for dumt ud. Skulle ikke rykke det. Jeg tror, jeg rykker det. Ja, det er svært, for det bare ser godt ud. Ja, mit hus, det skal se godt ud. Nu vil jeg mærke igen. Se, så lader vi se den vandfra, og vi går videre. Ja, det er sådan der. Den her gang tager jeg til seng. Nej! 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 Nej, det gjorde jeg ikke. Og vent, det er stoppet. Okay. Vi tager en lille vej. Op her. Ja, det er også bare fjols. Lige nu. Det går godt. Jeg har været 3 gange. Jeg kom til bad. Nej, jeg elsker det. Yes. Så vi regner ud, hvordan vi kommer videre her. Vi skal så er jeg ved at lave samme fejl igen. Jeg tror, jeg skal overhænde mere sten derovre. Halvdelen af den side derovre, nu ved jeg være sådan lidt væk. Skal jeg ikke til noget? Der har jeg sprunget kylder. Yes. Og vi sover. Rundt. Meget nemt. Super. Yes, sir. Jeg tager lidt herovre med. Tager lige nogle fakler. Så kan det også være, at I kan se noget med dem. Jeg ved ikke, om I har kunnet se noget. Hvis ikke, så må I gerne lige se det. Okay. Det kunne man også altid godt blive på. Det bliver så bare til bøger. Kun det selvfølgelig også bare gøre. Så også lige den her med. Og så er jeg lige ved at gå ud i sengen igen. Wow! Ja, det går lidt fint. Så. Så er jeg også lige ved at være proppet. Jeg skal også lige have det her med jo.
tidligt. Jeg skal også lave soft. Her. Expect. Jeg ikke ved det nu. Så ja. Jeg kan ikke lide, der står en creeper det der. Læg der. Ikke en mere. Oh. Så nu går det galt. Sådan. Så bedre. Jeg håber på det her færdigt. Yes. Ja. Og så tror jeg bare lige, at jeg spoler herfra. Sådan. Yes, det var det. Så kan det være, at det holder op. Ikke noget jord? Ja. Det er da allerede en rigtig god fuldt på. Det kunne være, vi skulle lave sådan en lille hus derovre her. Tror jeg, vi gør. Nu er vi jo ikke godt i gang. Jeg er så bare ikke lige mere træ. Altså. Eller hvad? Sten. Vi går og hugger en sten derovre. Og jeg tror bare lige at spole derovre. Fra herovre fra den side. Jeg gider det der med, at I ikke ser det. Nu kan I lige så godt bare se, jeg hugger. Spoler. Det er faktisk noget nemmere. Jeg ser også tænker, at han snyder sig på en eller anden måde. Nej, det gør jeg ikke. Så giver det bare for mig selv. Ja. Ikke. Oh, holy shit. Nå, jeg spoler bare lige, tror jeg. Eller gør jeg? Nej. Nej, jeg spoler først, når vi skal hugge. Jeg kan hugge. Ja, over til mit lille sted. Hvor er jeg kommet ned, og det går lidt til. Ja. Der er med. Og jeg tror bare lige, at jeg spoler herfra. What the fuck? Vi spoler ikke mere. What? Diamant? Mere diamant. Mere diamant. Okay. Jeg hugger bare lige en masse sten, og så spoler jeg bare lige. Vi kan ikke købe det nu. Det. Ja. Det. Jeg skal tage. Så. Yes, yes. Det kan vi sgu bare spole herfra. Yep. Sådan. Sådan. Yes. Nu er det bare
godt, så gør vi en crafting block, så ser det i hvert fald lidt bedre ud. Jeg glemmer kisten, vi skal have noget mere. Alligevel, så vi sætter bare en kiste her. Så sætter det op. Så skal vi lave penge i stedet for. Fuck, det er et stort træ derovre. Så er vi et problem med vores lille fejl. Sådan. Så ser det faktisk meget godt ud. Yes. Yes, yes. Indtil videre overnatter vi her. Vi bliver også lige overnatte i vores lille rum her. Sådan. Yes. Så hvis vi vil være super, så vil jeg bare sige tak for den gang. Tak fordi I så med. Thanks for watching. Som man siger. Subscribe og giv den et like. Det bliver fint. Ses YouTube.